Asma. Hej Asma. Fedt board. Er det nyt? Ja, fedt, jeg er min fætter. Jeg vinder helt sikkert konkurrence på lørdag med det her. Ja, ja. Nu skal jeg se, hvordan man vinder. Hej Mads. Nå, hvad laver du her? Jeg skal have min lillebror, så jeg går igen. Vil du egentlig ikke med til skægkonkurrencen her på lørdag? Mig og Mads deltager. Jo, helt klart. Kan vi ses? Ja, ses. Hvorfor spurgte du Thea, om hun ville med? Kan du bare invitere hende med til konkurrencen? Det er da ikke godt. Det er det. Jeg synes, det er meget sød. Synes du ikke? Åh, oh, jo. Jeg har taget en sodavand med til dig. Og næste deltager er Asger Bak. Altså, når du ikke gider at tale til mig mere, du kunne mindre ønske mig held og lykke. Held og lykke. Hvis det er noget med til at gøre, så er jeg så ikke vildt med hende. Det var for din skyld, at jeg inviterede med til konkurrencen. Asger, vent! Hvad laver du her? Giv mig dit bord. Nej, nej. Jo, giv mig dit bord. Kom nu, giv mig dit bord. Nej, hvad? Men var du ikke vild med Asger? Nej da. Du var altså hele tiden sammen med ham.
Du virkede ikke rigtig, som om du gad tale til mig. Men skal du med morgen?